Vi står her på Vitus Berings Allé i Klampenborg, nærmere betegnet foran Fritz Schurs slot. Her, det hedder Christiansholm Slot. Vi hører fuglene synge. Der er smukt, der er dejligt her. Fritz Schur, han bor bag grønt pigtråd. Hele grunden er indhegnet med grønt pigtråd. Ydermere er der videoovervågning alle vejen, så der er jo et eller andet her, man prøver at holde hemmeligt. Eller der er et eller andet, man er bange for, kan man sige. Og det leder så til det, der hedder den hyggelige tænketank, som Thøger Seidenfaden på mindre overbevisende vis fik givet publikum et indtryk af på det, der hed Den Frie Tanke i Den Sorte Diamant onsdag den 4. juni. Thøger Seidenfaden blev stillet et spørgsmål om, hvad er Bilderberggruppen? Og der slår han sig ud med armene og har et helt forkert kropssprog og prøver at give et billede af, at det er en idyllisk tænketank, hvor verdens mest magtfulde bankfolk, mediefolk, politikere, virksomhedsdirektører osv. mødes for at diskutere nogle uformelle ting, som bare sådan for at kunne få lov til at snakke lidt frit, uden der er nogen, der lytter med, eller uden der er nogen, der kigger med. Det foregår så under militær- og politibeskyttelse. Bevogtning. Ingen bliver lukket ind, og ingen bliver højst sandsynligt heller ikke lukket ud. Det er det, der hedder en hyggelig tænketank. Det tankevækkende er, når vi taler om Bilderberggruppen som en hyggelig tænketank, så fortæller Anders Fogh Rasmussen, Ritt Bjerregaard, Anders Eldrup, Uffe Ellemann Jensen, Connie Hedegaard, alle der bliver spurgt om, hvad Bilderberggruppen er, og hvad det er, de laver i den, for de er alle sammen medlem heraf, så fortæller de alle sammen, at det er en hyggelig tænketank, hvor man drøfter uformelle ting osv. Så det virker som om, at alle Bilderberg-medlemmerne faktisk er blevet hjernevasket til at sige det samme ting. Fordi hvordan kan det være, at mennesker i så høje positioner, som dem jeg lige har nævnt, hvordan kan det være, at de alle sammen siger det samme, at de ikke har nogen forskellige artede holdning eller udtryk for at beskrive den her Bilderberg-gruppe? Man kan sige, det der er kendetegnende for medlemmer i Bilderberg-gruppen, det er, at de føler sig hævet over andre. De føler sig bedre end andre. De er ofte ekstremt arrogante, hvilket vi ser med Thøger Seidenfaden, som var en opvisning i arrogance. Arrogance er jo generelt udtryk for et opblæst ego, eller en person faktisk, der i virkeligheden er meget frygtsom, siden man er nødt til at virke arrogant. Altså vi husker også, hvordan Uffe Ellemann har gjort sig som i medierne og så videre, har altid sådan grint lidt med sådan et nedladende de har altid følt sig en anelse bedre end andre. Det er det, der kendetegner Bilderbergens medlemmer. Vi ser for eksempel også Anders Fogh, som skriver en Lissabon-traktat under, uden at blinke med øjet, hvorpå han dagen efter siger, at der er ikke fugls føde på den sag, eller der er ikke noget at komme efter. Det er vigtigt at huske, hvad det hele handler om. Det gælder om at tage ansvar, handle konsekvent og ikke lade stå til. Det er lige før, det er svært at holde masken nu, fordi det er sådan den omvendte verden. Det er meget kendetegnende for Bilderberggruppen. De tror, de er med i et dukketeater, eller det er i hvert fald det, de udtaler til verden og til befolkningerne. Men i virkeligheden så tjener de noget, der er så mørkt og uhyggeligt, at det er svært at tro på, at de ikke ved, hvad det er, de tjener. Og selvfølgelig gør de det. Bilderberggruppens medlemmer er samtidig ekstremt gode til at selv iscenesætte sig selv, hvilket igen leder tankerne tilbage på statsminister Anders Fogh Rasmussen, der virker nærmest fobisk omkring sit udseende og ikke har et gram fedt på kroppen osv. Kendetegn også i øvrigt, jeg ved ikke om det hænger sammen med Anders Fogh og Fritz Schur, men kendetegn for Bilderberggruppen er, at der er utrolig mange homoseksuelle med i den gruppe. Ydermere er der utrolig mange jøder med i Bilderberggruppen, hvilket det igen måske leder tankerne tilbage på noget i historien osv. Det er også så synd for alle de jøder, og ikke noget ondt om jøder. Altså Thøger Seidenfaden er også jøde. Det er Flemming Rose i øvrigt også. Flemming Rose, som også er med til Bilderberg-mødet nu her i Washington 2008. Og det må man sige, Bilderberggruppen er. Bilderberggruppen er ondskab i en grad, der er svært at forstå, der er svært at beskrive. Det er simpelthen verdens elite, intellektuel elite, verdens bankfolk, finansielle folk, royale ministre osv., som sammen har en fælles agenda, og som Thøger Seidenfaden fik sagt med en meget lide overbevisende klang, en konspiration så stor. Den udtalelse viste bare, at han havde læst det brev, han havde modtaget dagen inden, fordi han gentog faktisk 100%, hvad der stod i det brev. Men David Rockefeller, som er en af hovedkræfterne i Bilderberggruppen, han er i øvrigt en af hovedkræfterne på jorden i dag, af alt, hvad der handler om at manipulere jordens befolkning og undertrykke mennesker osv. Og han er også kendt for børnemishandling, han er kendt for alle mulige mystiske ting. Ligesom George Bush senior er der, og de er i øvrigt også Bilderberger, George Bush senior og junior og Bill Clinton, selvom Bill Clinton har nægtet det i 15 år, at han ikke har været medlem af Bilderberggruppen. Han har været der i 1991 og 1999. Året før han i øvrigt blev præsident, det blev han i 92. Men han nægter fortsat, at han ikke kender til Bilderberggruppen. Så det er bare uformelt snak, det kan vi hurtigt være enige om. Men David Rockefeller sagde på Bilderberg-mødet i 1991 i Baden-Baden i Tyskland,
nu tager jeg bare lidt uddrag heraf, men at vi er dybt taknemmelige for, at ingen medier, New York Times, Washington Post osv. ikke har afsløret noget som helst, men har holdt deres aftale om diskretion i næsten 40 år. Det vil sige 1991, 40 år tilbage, så er vi i 1951, og Bilderberggruppen blev stiftet i 1954. Det fortæller lidt om, hvor vi er henne i verden. Så det er ikke bare en hyggelig tænketank, der er startet i 1954, fordi man ikke har andet at lave et par gange om året eller noget, som Thøger Seidenfaden prøver at give indtryk af. Ydermere står der her: den overnationale suverænitet hos en intellektuel elite og verdens bankmænd er helt sikkert at foretrække frem for den nationale selvbestemmelse. Jamen der har vi det. Det er det, Bilderberggruppen arbejder på. De føler sig alle sammen overnationale, suveræne. Bilderberggruppens medlemmer tjener faktisk ikke nationale vilkår. De tjener en international elite. De tjener man kan sige, et overnationalt organ. Og hvis man lige husker på EU, der har været meget for og imod EU i Danmark osv. EU er skabt af Bilderberggruppen. Det startede med Romtraktaten i 1957. Det fortæller lidt om, hvordan Bilderberggruppen arbejder. Altså allerede fra 51 har de været i gang. 54 bliver gruppen stiftet. 57 får de allerede manipuleret Romtraktaten på plads. Der var forløber for fællesmarked, som så var forløber igen for EU, som nu er ved at overtage den totale nationale dominans af alle lande under EU. Anders Fogh Rasmussen, Bilderberger, har underskrevet Lissabon-traktaten uden at spørge befolkningen, fordi han føler sig hævet over loven. Han skider mildt sagt på grundloven, det kan man roligt sige, selvom det ikke lyder særlig pænt at sige for åben mikrofon her, slet ikke foran Fritz Schurs bopæl her, det er jo nogle grimme ord at tage i munden herude i Klampenborg. Men det vi skal huske på, det er den Lissabon-traktat. Hvis den bliver ratificeret her i, jeg kan ikke huske det, i juli og august måned, så er løbet kørt, så er der ikke noget, der hedder den nationale Danmark mere. Nationalstaten Danmark er forbi, og vi er underlagt et totalt diktatorisk EU, som er en slags superfasciststat. Kendetegnet for Bilderberger er, at de er faktisk fascister. I virkeligheden er de kommunister, fordi det, de er i gang med at gøre nu, det er at skabe en socialistisk, totalitær superstat. Og det er fuldstændig som det, der skete under kommunismen. Altså det er bare, alle de der ismer, ja, det er det samme, det hele drejer sig om. Bilderberggruppen, det er nogle meget, meget kedelige mænd og kvinder, som har solgt deres sjæl. Kendetegnet ved dem er, at de er styret af, man kan sige, en primitiv reptilhjerne. Det vil sige, at de er ekstremt grådige. De tænker i profit, magt og kontrol for enhver pris. Den kendetegnende arrogance, vi ser den hos Anders Fogh, der lige meget hvad han laver, så fejrer han det bare af bordet. Men hvad med de kommer ud med, hvad det er, Bilderberggruppen i virkeligheden er? Vi skal jo have fuld åbenhed, som Thøger Seidenfaden siger, og han vil fortælle alt, hvad han ved osv. Det gør Thøger Seidenfaden ikke, for hvem vil sige, at de er med i en overnational gruppe, som har til mål at fjerne den nationale selvbestemmelse, som ønsker at fængsle hele jorden i en total fascistisk superstat, som ønsker at udføre Hitlers gamle drøm, som ønsker ekstrem magt, profit og begær for enhver pris. Hvem ønsker at stå frem og sige det til et offentligt møde inde i en sort diamant? Var det måske derfor, vi fik at vide bagefter, at vi ikke måtte bruge det, vi havde optaget? Det måtte ikke bruges offentligt. Fordi der var en, der tilfældigvis nok havde fået det at vide af Thøger Seidenfaden, at det ikke måtte bruges offentligt. Kendetegnende for Bilderberger-medlemmer, må man sige, at eftersom det både tæller statsminister, overborgmester og direktør for Dong Energy, bestyrelsesformand, som Fritz Schur jo er for Dong Energy, Connie Hedegaard, som er blevet klimaminister. I øvrigt så er Bilderberg-gruppens formål, at man vil indføre en global klimaskat på hver enkelt individ på kloden, i og med i øvrigt alt det her med global opvarmning og CO2 osv. Det er faktisk det, man kan kalde røgslør. Det er igen et påfund af Bilderberg-gruppens spindoktorer. Det har intet på sig i virkeligheden. Det er nogle helt andre faktorer, der er i spil. Men kendetegnet for Bilderberg-gruppens medlemmer er, at de kan betegnes som forrædere. Ikke engang forrædere. Det er højforræderi, det de gør. Det er ud over al sund fornuft. Netop den sund fornuft, de ikke har adgang til, fordi de styrer et meget primitivt intellekt, som kun tænker i magt, profit, begær. De er uden menneskelig substans. De har solgt deres sjæl på et niveau, der er uforståeligt, hvilket man tydeligt kan se, når man kigger på sådan en som Fritz Schur, Anders Fogh, Connie Hedegaard, Anders Eldrup, Uffe Ellemann-Jensen osv. De virker meget døde, når man kigger på dem. De har bare et snakkende intellekt, fuldstændig som Thøger Seidenfaden har. Men der mangler altså noget sjælelig resonans, der mangler noget substans, der mangler en ægthed. De er utrolig gode intellektuelle, utrolig skarpe, men de er tomme sjæligt. Nu har de altså en mulighed for at begynde at vende rundt, men de er højforrædere. Det er der slet ingen tvivl om.